Hej alle sammen, så i dag der er det en lidt anderledes video, fordi at det her, det er min 50 special, og jeg skal simpelthen vise jer min nytårsaften 2K16 til 2K17, så ja. Men først så starter vi lige med at, vi starter lige med at sortere mit krudt, fordi jeg har jo selvfølgelig krudt, og ja. Så det starter vi lige med at speed up, så så ja. Det tænker jeg faktisk lige vi gør. Så det er mega fedt. Så ja, vi ses lige om lidt. Okay, hvis I ikke lige forstår det, så er det fordi, at jeg skal sortere mit store krudt og mit mindre krudt i hver sin pose. Så jeg har styr på det, så det ikke bare ligger i sådan en ordentlig masse. Så ja, vi kører bare videre. Det her er mit store krudt, så der gik ikke så lang tid for at sortere det. Men der er også rimelig mange raketter og sådan noget hexyl er mindre. Men der er rimelig mange romerlys og raketter og sådan noget. Så det ligger vi lige herovre. Så ja, vi kører bare videre. Så resten, mangler lige nogle raketter. Og her, det er ikke engang sorteret ordentligt nu. Det går sgu godt. Det må jeg lige se. Sådan der. Så resten, det skal egentlig bare ned i den her pose. Og jeg er rigtig fucking sulten lige nu. Så vi putter det bare ned. Okay, det der skal ske nu er, at jeg klipper lige i videoen, indtil vi kommer derover. Så vi ses lige om lidt, okay? Bye bye! Okay, så er jeg kommet, så vi skal ud og fyre af nu. Vi er først lige kommet nu. Så ses, eller jeg tager med ud og fyre noget krudt af, så vi går lige ud og fyre noget krudt af. Ja, over hvor den der, jeg ikke har sat i lige nu. Han står her, har du ikke sat i lige? Nej. Vi glæder os til klokken 12, Rico. Hvad? Vi glæder os til klokken 12. Ja. Så springer vi hele vejen lige. Ja, batteriet er ikke virket. Nej. Nå. Pas nu på med alt det der. De er da ganske forfærdelige, de der. Maja, skynd dig! Har du fået lov? Ja, nej, hold nu. Tænker jeg lige, vi tager noget krudt. Vi finder lige noget krudt, så vi finder noget her. Nå. Bare pas på det.
Godt nytår til jer alle sammen. Der er lige præcis 2 minutter til, at det bliver nytår. Så det er mega fedt. Så glædelig, eller så ja, vi ses, når vi har hoppet ned på stolen. Så ja, men jeg håber, I har nyt videoen. Jeg tror ikke, den bliver længere, men tusind tak, fordi I gav med. Godt nytår til jer alle sammen. Hej hej.